Hej og velkommen. Vi afholder et webinar nu her om styrk jeres struktur og datakvalitet. Lige i det praktiske, inden vi går i gang med det hele, så dagens webinar det bliver optaget, og det bliver sendt til jer efterfølgende. Der er mulighed for at stille spørgsmål undervejs. Vi prøver at besvare dem, hvis vi har mulighed for det, men ellers zoomer vi op til sidst og ser, om vi kan få besvaret alle jeres spørgsmål. Men jeg hedder Mikkel. Jeg sidder med vores NetNew salgsteam og vil være en del af vores live demo i dag. Mit navn er Jakob, og jeg skal også være en del af webinaret i dag. Jeg kommer til at gennemgå noget her i starten omkring sådan det helt grundlæggende, hvordan hvad vi mener, når vi går ind og siger, at vi skal forbedre vores datakvalitet, og noget af det mere praktiske omkring det, inden vi går ind i demoen. Yes. Dagens agenda, den er relativt simpel, men vi kommer lige til at gøre en kort intro til SuperOffice. Så går Jakob ned og snakker lidt om datastruktur og hvad det betyder i CRM-systemet. Vi kommer til at berøre lidt omkring det her med at have et forbedret overblik og hvad det rent faktisk gør for vores beslutninger bagefter det, og det her er det rigtige beslutningsgrundlag. Derefter så kommer vi det er lidt en transition over til vores demo, men hvad betyder det rent faktisk at have et ERP-system og et CRM-system, og have en kobling derimellem, og hvordan kan det rent faktisk hjælpe os? Og så slutter vi af med en live demo. Fedt. Jamen, vi starter med lidt nøgletal omkring SuperOffice og lige nogle overskrifter på os, bare til dem, som ikke har det mest dybdegående kendskab til os som CRM-leverandør. Lige nogle fede tal herude i venstre side, hvor vi i hvert fald gerne lige vil slå lidt på trommen for, at vi har lavet CRM-systemer i lidt over 35 år. Og det har i dag medført, at vi har lidt over 5.000 kunder, som primært befinder sig i Skandinavien og i Nordeuropa. Vi har også i dag lidt over 350 medarbejdere i organisationen globalt, men det tal, der egentlig er værd at fremhæve her, det er, at vi har en plus 10 års gennemsnitlig levetid på vores kunder. Det er noget, vi er meget, meget stolte af, og det viser også, hvor tæt og hvor højt vi vægter vores relationer til vores kunder. Vi prøver meget at have den her vinkel omkring vores lokale ekspertise og den personlige kontakt, og det er også derfor, at vi er fysisk til stede i alle de lande, vi opererer i, så vi har mulighed for at komme ud og spare med vores kunder og være til stede i deres hverdag. Det var egentlig bare lige for at sætte lidt tal og overskrifter på os. Det, som vi til gengæld primært går ind og hjælper vores kunder med, det er de overskrifter, I ser listet herude til højre. Det er jo nogle ting, som gerne skal gå ind og have en indflydelse på enten top- eller bundlinje i jeres virksomhed. Og vi ser meget nødigt, at CRM det bare bliver et datalager, et sted, hvor vi bare opbevarer noget ligegyldig historik, som vi kan søge frem igen. Det skal gerne være noget, der går ind og har en direkte indflydelse på jeres forretning. Det her det er i hvert fald de 5 overskrifter, som vi oftest berører, når vi går ud og entrerer med nye kunder. Det er at hjælpe med at få nogle flere kunder ind og sælge mere til eksisterende, reducere deres churn, få en bedre kundeoplevelse eller generelt bare øge effektivitet og produktivitet hos vores kunder. Men det var bare lige for at sætte nogle overskrifter på, hvad det er, vi primært går ind og berører. Måden vi gør det på, det er jo så ved hjælp af vores fantastiske system, SuperOffice, som i fuld flor vil blive illustreret nogenlunde sådan her, hvis vi skulle sætte det op på et slide. Og det vi egentlig prøver at vise her, det er, at inde i den her hvide cirkel, som vi ser i midten, der ser vi jo det helt klassiske CRM. Det er jo vores kalenderstyring, det er jo vores mulighed for at logge mails og aktiviteter og alle de her ting. Men vi har jo så også nogle mere specialiserede moduler rundt omkring den klassiske CRM. Vi har jo blandt andet et modul til vores kundeservice og et modul til vores marketingsafdeling. Men de 2 moduler, som vi kommer til at holde primært fokus på i dag, det er de 2, vi vil highlighte her på det her slide, hvor vi kommer til at dykke særligt ned i CRM-suiten og i salgsmodulet. Datastruktur er ligesom dagens store tema, har jeg lyst til at sige. Og en af grundene til det er fordi, at det er det helt fornødne fundament for at kunne gå i gang med at arbejde mere effektivt og få mere værdi ud af sine data. Grunden til det er, at data, det er den grundregel, vi ligesom har listet her, både med fed og understreget, for lige at sætte punktum på det. Data har kun værdi, når det er struktureret korrekt. Vi oplever rigtig tit, når vi går ud og entrerer med nye kunder, at hvis data det ligger ustruktureret eller på tværs af rigtig mange forskellige systemer og forskellige personlige arbejdsgange ude hos medarbejdere, så bliver det meget, meget svært for en leder eller en afdeling at sikre det fornødne overblik
og dermed også rettidig handling i forhold til de aktiviteter og opfølgninger, vi egentlig gerne vil ud og lave hos vores kunder eller potentielle kunder. Det gør også, at salgsaktiviteter og CRM-registreringer meget hurtigt bliver udført lidt tilfældigt og med varierende datapunkter. Og det er jo klart, at der ønsker vi jo at have en eller anden form for minimumskrav til, hvad er det, der skal udfyldes hvornår på vores kunder, og det kommer vi selvfølgelig også ind på lige her om lidt. Men det er nogle af de klassiske udfordringer, vi møder i forhold til dårlig datastruktur, som rent faktisk gør det rigtig, rigtig svært at få det ønskede ud af sit CRM-strategi og sit CRM-projekt. Men hvad er så god datastruktur? Det har vi prøvet at skære ned til nogle få slides her, hvor vi prøver at sætte nogle overskrifter på det. Struktur på aktiviteter. Det kommer egentlig af, at vi rigtig gerne vil have, at vi ser vigtigheden i, at man definerer nogle klare aktivitetstyper. Det er jo klart, at man kan jo godt bare kalde alt for en note, og så uanset om det er et kundemøde eller et telefonopkald, men det gør det utroligt svært at gå ind og arbejde med bagefter, trække nogle statistikker på og gå ind og søge på. Så definere nogle klare aktivitetstyper, hvornår bruger vi hvad, og hvorfor. Derudover er det også utroligt vigtigt, at vi knytter de her aktiviteter til enten en kunde, eller et salg, eller et projekt, eller en sag, alt efter hvad aktiviteten vedrører. Og det gør igen, at vi får det fulde overblik, det er nemt at søge frem, og det gør det nemt at se sammenhængen i CRM-systemet efterfølgende. Når vi så har styr på vores aktivitetstyper, og vi ligesom bruger dem konsekvent og korrekt, så er det rigtig, rigtig vigtigt at få styr på, at det kommer til at medføre ret naturligt, at man får en mere udførlig og søgbar historik. Og grunden til det er selvfølgelig fordi, at hvis vi rent faktisk går ind og bruger vores aktivitetstyper korrekt, så bliver det nemmere for os i fremtiden at søge frem præcis, hvornår har vi egentlig holdt et kundemøde med vores forskellige kundegrupper osv. Så den udførlige og søgbare historik, den er vigtig, og en af de grunde til, at vi også, eller en af måderne, man kommer i mål med det her på, det er jo blandt andet at gøre det nemt, altså lave nogle standardiserede felter og nogle obligatoriske felter, for eksempel når vi opretter en kunde eller opretter en aktivitet, så er vi sikre på, at vi altid har den rigtige og den vigtige data opbevaret. Opfølgninger er, som jeg nævnte tidligere, også utrolig vigtigt at have en form for proces for, så det her ikke går ind og bliver noget tilfældigt, og noget, der er op til den enkelte medarbejder, en eller anden form for mavefornemmelse i forhold til, hvornår det er, at man skal tage et næste skridt, eller følge op på et tilbud. Så derfor er det utrolig vigtigt, at der bliver opsat nogle regler. Vi har for eksempel internt en regel hos os, der hedder, at vi vil helst ikke have nogle salgsmuligheder stående åbne, uden at der er en efterfølgende aktivitet, fordi så efterlader vi nogle ting til tilfældighederne. Og den her slags regler begynder man jo så lige så snart man har defineret dem og kunne sætte strøm til, rent faktisk lave nogle dashboards og nogle udvalg og nogle automatiseringer og påmindelser, som går ind og hjælper en med rent faktisk at få lavet de rettidige opfølgninger. Og pointen er jo simpelthen, at vi gerne vil have bygget det her ind i en proces, så det ikke bliver tilfældigt. Og det sidste punkt, som jeg har taget med her i dag, og det synes jeg faktisk næsten selv er det vigtigste, det er i hvert fald det, vores erfaring siger, når vi er ude hos vores kunder og snakker omkring, hvad får de egentlig ud af deres CRM-projekter. Det er simpelthen adfærden hos brugerne og governance. Hvordan får dem rent faktisk til at forankre CRM og bruge det fornuftigt i hverdagen. En af de bedste metoder til at komme i mål med det her, det er selvfølgelig at få opsat nogle minimumskrav. Altså hvis vi skal oprette en ny kunde for eksempel, så vil vi måske som minimum gerne have et CVR-nummer på kunden, inden at vi bare lægger den ind. Og igen, gør det nemt at bruge CRM, gør det nemt at få den rigtige datastruktur, igen via nogle standardiserede eller obligatoriske felter, og så bruge automatisering der, hvor det kan lade sig gøre. Derudover oplever vi også, at det er rigtig, rigtig vigtigt at få trænet sine brugere i, hvorfor bruger vi egentlig CRM, og ikke bare hvordan man bruger CRM. Fordi at sandheden er også, at det her det er en kæmpe gulerod for alle brugerne af CRM. De får meget bedre indsigt og får meget nemmere ved at styre deres kunder og prioritere deres tid. Og det er rigtig, rigtig vigtigt for et talesæt, hvorfor vi gør de her ting, og ikke bare hvordan man gør det i CRM-systemet. Så det er egentlig de overskrifter, vi har taget med i forhold til den gode datastruktur. Her har vi taget en lille illustration med, som egentlig viser, hvorfor at det er vigtigt. Fordi at CRM-registreringer kan også meget hurtigt bare føles som en ekstra chance i ens arbejdsdag, men det skal meget gerne være noget, der går ind og påvirker forretningen. Og som I kan se her, så taler god datastruktur direkte ind i, at vi får den her mere udførlige og søgbare historik, og det går altså direkte ind og forbedrer vores beslutningsgrundlag og overblik i hverdagen. Man kan se, at der også er en linje nedenunder, hvor vi egentlig går ind og kan automatisere nogle handlinger og øge vores produktivitet og effekt i vores salgsaktiviteter ret markant. Men for at have respekt for alles tid, vi kunne tale om det her hele dagen, men så kommer vi simpelthen til at holde fokus i dag på de øverste linjer her. Som der kommer frem på skærmen her, så kan vi se, at det her det er jo bare
nogle af de afledte effekter, der kommer af CRM. Det her det kommer jo også meget gerne til at gå ind og gøre, at vi får en mere omsætning på vores kunder. Vi får en forbedret kundetilfredshed og gerne en bedre lukkerate, fordi vi simpelthen har bedre hånd i hanke med vores kunders behov og laver de rettidige handlinger på det rette tidspunkt. Godt. Når vi så netop får styr på alle de her strukturmæssige ting, og vi rent faktisk har fået den rigtige proces og struktur for både, hvordan vi registrerer ting og hvornår vi følger op, så gør det jo netop, at vi får det her forbedrede beslutningsgrundlag, et meget, meget bedre overblik over, hvor er vi i dag med vores kunder, og hvad er status på vores aktiviteter, opfølginger og så videre. Det er jo klart, lige så snart vi har dataen inde i SuperOffice, så har vi faktisk rig mulighed for at trække lige præcis den statistik, der giver mening for jeres forretning. Og måden, det sådan helt sådan grundlæggende fungerer på i SuperOffice, som der er prøvet at illustrere her i det øverste venstre vindue især, det er jo egentlig, at vi går ind på baggrund af nogle af de felter, som I har på jeres kunder, og simpelthen definerer nogle kriterier. Hvad er det for et udvalg af kunder, som vi gerne vil have vist frem her? Og det kan vi jo så enten få på en liste, som er vist nederst i venstre hjørne. Den er jo særlig god til, hvis det er en ringeopgave, som vi skal følge op på eller andet. Vi vil måske godt have kontaktet alle vores A-kunder. Bum, hurtigt gå ind og trække en liste på det. Men det kan selvfølgelig også bruges til et generelt overblik, noget mere dynamisk data, hvor man hurtigt kan se, hvis der er en eller anden udstikker, som stikker helt ud fra det almindelige, så har vi det her visuelle overblik, hvor man i sin dagligdag kan gå ind og se, hvordan er jeg egentlig med min pipeline, og har jeg fået lavet nok aktiviteter i forhold til det, vi har committet på internt i vores organisation, eller igen, hvad end der giver mening for jer. Og det er jo der, hvor CRM-systemet rent faktisk får en værdi, hvor vi kan gå ind og tilrette vores forretninger, vores indsatser og vores beslutninger, baseret på noget rigtig data for jeres forretning. Og så har vi taget ERP og CRM-integration med i dag, og grunden til, at vi har det, det er, fordi det er, nu må du rette mig, hvis jeg tager fejl, Mikkel, men det må nok være den mest sete integration, vi har blandt vores CRM-brugere. Det er den, der giver mest mening meget ofte, ja. Og den, der skaber den højeste datakvalitet, i hvert fald inde i vores CRM-system. Ja. Det er præcis, og det hænger nemlig rigtig godt i tråd sammen med det øvrige, vi snakker om i dag, fordi at det gør netop, at vi først og fremmest skal gå ind og automatisere nogle arbejdsgange og formindske nogle manuelle processer, men det gør også, at vi sikrer en ensartet data på tværs af vores systemer. Og det er jo klart, hvis vi både har en prisliste liggende over i vores ERP-system, som vi i sidste ende skal bruge til at sende fakturer til vores kunder, og vi også har en prisliste liggende over i vores CRM, som vi skal bruge til at tilbudsberegne og generere pipeline, så giver det jo ikke meget mening, at man har to systemer separat, hvor man skal sidde og vedligeholde den her data, i stedet for at systemerne rent faktisk kan tale sammen. Det samme gælder jo med kundeoprettelse og med et ordre- og fakturaflow, og det er nogle af de ting, som vi også lige kommer til at gå ind og berøre i vores demo her om lidt. Her kommer faktisk til at vise meget af det live, og hvordan det rent faktisk hænger sammen. Det skal jeg glæde til. Og nu er vi egentlig nået dertil, hvor vi skal ind og kigge lidt demo. Simpelthen, ja. Og det er jo herinde, det foregår. Det er inde i SuperOffice. Der er en del med i dag, som er ikke SuperOffice-kunder, og måske endda slet ikke har noget CRM-system i dag. Så vi starter sådan lidt fra bunden af også for at få alle med, og så vi alle sammen forstår, hvad er det rent faktisk et kundekort er, og hvordan er det lige et CRM-system er skruet sammen. Men det her, det er SuperOffice, som det ser ud, når man logger ind om morgenen, og vi vil jo gerne have, at det her det er udgangspunktet for ens dagligdag. Det er i hvert fald her, vi finder alle vores kunder og al den dialog, der nu er med de her kunder. For lige at tage den sådan helt fra bunden af, så i vores venstre side ude i den grønne bjælke, det er vores navigatorbar, egentlig for at indikere, hvor er vi henne i systemet, og vi er på et firma nu her, og derfor ser vi et firmakort. Firmakortet her, det er det øverste vindue, som I kan se. Der er også et vindue nedenunder, og det kommer vi til lige om lidt. Men firmakortet her øverst, det består af, i det her tilfælde, relativt mange felter. Det kan modelleres og skræddersys til jeres forretning. Det, der er vigtigt at sige her, det er egentlig bare, at alle de her felter er meget ofte, i hvert fald når vi snakker ERP-integration, noget, som snakker sammen med jeres ERP-system. Så det kan være, at vi har noget besøgsadresse, vi har noget CVR-nummer og nogle forskellige ting, som er jo noget, vi allerede har liggende i ERP-systemet, som et debitorkort. Jamen, det er jo noget, vi skal have transporteret over, så vi rent faktisk har vores kundedata at arbejde med. Så kan der være en masse andre felter. Det kunne være her på den midterste del af det, hvor der står kundeengagement. Det kan godt være nogle felter, som ikke nødvendigvis har noget at gøre med vores ERP-system, men er noget, som er relevant for CRM-systemet. Så er det jo her, vi får dem oprettet, og vi får lagt de rigtige lister ind, og egentlig får det bygget op, så det passer til jeres forretning i dagligdagen.
Det, der er vigtigt med det, det er, at vi har vores datapunkter. Du viste lidt før, Jacob, omkring, hvis vi laver nogle kriterier, så kan vi hive en liste frem, og vi kan lave et dashboard. Men det er faktisk de her felter, som er med til at udgøre de lister og dashboards. Så jo mere konkret data, vi kan få lagt ind her, vi kan sidde og smage på, jo bedre bliver vores datagrundlag faktisk i sidste ende. Så hvor vi ofte ser ude hos kunderne, at de har måske den samme data, som de har her, men det er bare struktureret i et Excel-ark, eller i en notesblok, eller i en OneNote, hvor det hele står i en stor smør. Så det her er jo rent faktisk datapunkter, vi kan tage og smage på. Og det gør altså en væsentlig forskel, specielt når vi skal til at strukturere vores opfølgninger, og vi skal til at track på, hvordan er det faktisk gået, og hvad er det, vi skal gøre i fremtiden, som er anderledes end det, vi måske har gjort. Så firmakort er altså det her udgangspunkt for den her ene kunde, vi nu står på. Når vi får eksempelvis en ny kunde ind, så er det jo også sådan, at vi kan jo selvfølgelig oprette en ny kunde inde i CRM-systemet. Det kunne være et lead, vi var ude og snakke med, eller prospect, alt efter hvad man nu kalder det. Og det er som oftest noget, vi ser skal leve inde i CRM-systemet, indtil det bliver til en kunde. Og når det så bliver til en kunde, så skal det skydes over i økonomisystemet, for det er der, vi har vores købende kunder, altså alle vores debitorer. Når vi opretter en ny kunde inde i SuperOffice, så har vi noget AI, der ligger og smager på, hvad er det for et navn, vi rent faktisk søger efter her. Og så vil den slå op ud på nettet og berige alle de felter, den nu engang kan. Det kunne være med adresse, eller telefonnummer, websider, hvad vi nu ellers kan finde ude på nettet, som vi får beriget så meget data, som vi overhovedet kan til at starte med i hvert fald. Så er der andre løsninger, hvor vi kigger ned i noget erhvervsdatabaser og faktisk hiver nøglepersoner, vi kan hive nøgletal, nasekoder, branchekoder osv. Det er noget, vi kan klare med vores App Store-partner. Det kommer vi ikke til at vise i dag. Det er egentlig bare for at indikere, at jo mere AI vi får lagt på, jo flere apps vi får lagt på, jo bedre kan vi berige vores kunder med den data, som vi kan bruge til noget bagefter. Godt. Så hvis vi går i vinduet nedunder, så har vi nogle forskellige kolonner herhen af, og det er ikke fordi, vi kommer til at gå igennem alle kolonnerne, men den, som er vigtig for dagens webinar, det er blandt andet aktiviteter, som vi står på nu. Og aktiviteter, det er jo her alt vores aktivitet, vi kan hæfte på en kunde, det er struktureret. Og vi kommer lidt ind i, hvordan vi rent faktisk strukturerer det, og hvad er vigtigt, og hvad er obligatorisk måske at sætte på, og hvordan gør vi rent faktisk, at en note placerer sig de steder, så vi kan bruge det til noget. Men hernede, der samler systemet nogle af tingene automatisk, nogle af dem er manuelle, nogle af dem er semi-automatisk. Vi kommer lidt ind på hvordan vi semi-automatisk kan arkivere blandt andet e-mails. Men her vil vi kunne se vores besøg, vi har haft med kunden, som vi måske synkroniserer ind fra Outlook. Vi kan se vores e-mail, vi har arkiveret. Det kan være, at vi har sendt et tilbud, dannet et dokument, en pdf, lavet en generel opfølgning om at ringe til den kunde her. Det vil alt sammen være nede i vores aktivitetslog. Og den bliver jo længere og længere hen over tid. Det er noget, vi relativt hurtigt kan filtrere ud på, alt efter hvilken en aktivitetstype, eller dato, eller hvem det er, vi har snakket med. Men bare lige for, og dem, der ikke har set SuperOffice før, hvis vi nu går ind og laver en ny aktivitet her manuelt, så nede i bunden, der kan jeg trykke ny, og så kommer der sådan en dialogboks her frem. Og den er struktureret i nogle felter for at gøre det lettere for os, selvfølgelig at taste de rigtige ting ind de rigtige steder, men også lettere for systemet bagefter kan søge ud på det her, så det bliver søgbart. Så der er den her dialogboks, der kommer frem nu, den er prædefineret til, at det skal være et besøg, jeg er inde og lave nu her. Jeg kunne også have valgt, at det var en note, eller det var en opfølgning, eller det var en telefonopkald, jeg havde med en kunde. Men det her det er sådan set en liste, der bliver defineret med jer. Og nu siger vi bare, at det her det er et besøg, fordi det giver rigtig god mening, og vi skal ud og snakke om et testsalg eksempelvis. Den ved automatisk, at det er Nordic Food Service, jeg skal ud og snakke med, og havde vi en person sat på Nordic Food Service, så vil jeg også kunne markere, at det er den her person, jeg skal ud og snakke med. Og hvis det lige præcis er for et bestemt salg, jeg skal ud og snakke med den her kunde, så vil jeg også kunne vælge det her på listen og sige, at det er jo faktisk lige præcis den her stol, jeg skal ud og snakke om, eller de her 2 VVS'er, det giver lidt mere mening for det hos Nordic Food Service. Og så kan jeg ellers skrive hernede, hvad der jeg rent faktisk skal ud og snakke med dem om, og har lyst til det, så kan jeg også sende min indkaldelse direkte her fra SuperOffice og under mine invitationer. Og jeg kan også linke et Teams-kald på der, hvis det er det, jeg har lyst til. Men helt simpelt har vi arkiveret nu
et møde inde i SuperOffice. Den vil også blive synkroniseret ud til vores Outlook-kalender, hvis det er det, jeg bruger, så vi har man kan sige, alle dataene det samme sted. Den placerer sig også i vores kalender inde i SuperOffice, den kommer vi til lige om lidt. Men det her, det var en manuel oprettelse, altså noget, jeg gør selv. Senere der kommer vi til at se på, hvordan den helt automatisk laver en opfølgning på baggrund af et salg. Men en af de andre ting, der fylder enormt meget inde i SuperOffice, det er vores Outlook og vores e-mails. Og lige nu der sidder vi og kigger på en mail, jeg har fået ind her fra Jakob. Jeg kan se herovre i min venstre side, fordi jeg har sådan et sidepanel til Outlook, at den her mailadresse, Jakob skriver fra, den er faktisk vist 2 gange. Jeg har den 2 gange inde i mit CRM-system, så den kigger lynhurtigt på, hvad er det for et firma, Jakob rent faktisk hører til. Han hører til der. Og så vil jeg kunne gemme min mail ind i SuperOffice. Så når jeg nu trykker gem i SuperOffice her på den øverste, så helt automatisk, efter at trykke gem selvfølgelig, så vil den arkivere sig ned på Jakob som en person, den vil arkivere sig ned på det firma, han er tilknyttet. I det her tilfælde er det bare SuperOffice. Og havde der været en salgsmulighed eller et projekt, så vil jeg også kunne arkivere den ned på det niveau. Så der er flere forskellige niveauer, vi gemmer vores e-mails på. Nu gemmer den ikke lige i det her tilfælde her. Men den vil så lægge sig ind i vores aktivitetslog her. Og det er jo klart, jo mere vi får lagt ind, jo bedre bliver dataen, og jo bedre datagrundlag kan vi lave, men jo bedre kan vores Copilot rent faktisk også begynde at hjælpe os. Over i det sidste vindue herovre, der har jeg aktiveret min Copilot. Jeg har bedt dem om at lave et summary, hedder det herinde, altså et referat af, hvad der sker på den kunde her. Og den skriver det fint i prosa her, og beskriver, hvad det er for en type af kunden, og hvad for nogle aktiviteter vi har planlagt fremadrettet, og hvad jeg skal være opmærksom på. Og jeg har bare lige efterfølgende spurgt den ham, kan du ikke lige sætte det op i et punktformat i stedet for, og så gør den det. Så det er en Copilot, der hjælper os i vores hverdag til at strukturere og optimere på alt den data, vi har herinde. Og det er klart, det vil den ikke kunne, hvis vi ikke havde det inde i SuperOffice for det første, og hvis vi ikke havde det struktureret, så vi kan tage et udgangspunkt i det. Og man kan faktisk sige, uanset hvad man bruger af AI-værktøjer generelt, så en af de ting, vi jo også rigtig ofte møder i nogle af vores dialoger med kunder, som er jo utrolig nysgerrige på AI med rette, fordi det er et utroligt spændende felt for tiden. Det er jo, at vi netop bliver nødt til at snakke om den her datastruktur først. AI kan hjælpe en med rigtig, rigtig meget, hvis man har noget god og struktureret data. Men hvis ikke det er struktureret, og det ligger lidt hulter til bulter, så bliver det utrolig svært selv for en rigtig god AI at danne noget overblik på det. Ja. Vi kommer til at have en masse AI-webinar efterfølgende her. Ja. Det kan I finde inde på vores eventside. Men der vil være for den almene bruger, men vi vil også gå helt i dybden med, hvordan vi rent faktisk bag ved alt det her får det struktureret. Så hold øje med vores eventside. Se, det her det var firmakortet, og som jeg sagde før, så mange af de her aktiviteter, vi lægger ind i vores aktivitetsliste, de har måske en dato på, de har et klokkeslæt. Og hvis de har det, så er det noget, vi kan få vist over i vores kalender inde i SuperOffice. Kalenderen er som en hvilken som helst anden kalender. Vi kan se, hvad vi skal gøre hver eneste dag. Forskellen i SuperOffice-kalenderen her er, at en aktivitet, som jeg sagde før, som har et tidsstempel på sig, den vil placere sig visuelt i kalenderen, og den vil også kunne arkivere sig på personen og firmaet, og salgsmuligheden og måske også projektet. Og sådan fungerer Outlook ikke. Det er ikke det er beregnet til, men har vi nogle møder eller andet ind i Outlook, så sørger vi selvfølgelig for at transportere det herind, så vi kan placere det rigtige sted, så vi efterfølgende har dataen, så vi kan vise det, hvor mange møder har du afholdt osv. Men vi kan også transportere det den anden vej. Har man nogle aktiviteter uden et datostempel på sig, eller et klokkeslæt, så kan de placere sig ned i bunden i vores to-do-liste. Det er det ting, jeg sådan set bare skal have gjort i løbet af ugen. Så helt klassisk kalender, men det er en, jeg tager udgangspunkt i sådan set hver dag. Og det skal siges her, bare lige sådan en indskudt bemærkning, at vi har jo den her synkronisering, der ligger og kører frem og tilbage med en Outlook-kalender. Så det er jo egentlig, hvis man foretrækker, det ser jo lidt forskelligt ud hos nogle af vores kunder også, den ligger jo synker begge veje, så man kan jo egentlig både sidde og oprette sine aktiviteter og møder fra SuperOffice, og så få det synkroniseret over i Outlook, men vi kan sådan set også gå den anden vej rundt. Så man selv opretter det i Outlook, og så ryger det ind i SuperOffice. Yes, og man bestemmer jo fuldstændig selv, hvad den skal hive frem og tilbage. Ja. Se, nu vi har været lidt igennem de her aktiviteter hernede, så går vi lige et skridt til højre og kigger på vores salgsfane. Vi har nogle andre faner derude af dem, kommer vi ikke til at berøre, men lige præcis salgsfanen kommer vi til at snakke lidt om i dag, og vi går ned i et konkret salg, fordi at det er også her, at vi kan se en kæmpe fordel i at have en integration til et ERP-system.
så vi undgår dobbeltantastning. Men når jeg trykker på min salgsfane, så får jeg et overblik over alle de salgsmuligheder, vi har haft i gang lige præcis på den her kunde. Og det er jo nogle, som vi måske har solgt, eller vi har tabt dem, eller vi har vundet dem. De er måske i gang lige nu i en salgsproces, og det kan vi jo se hernede under. De er åbne, eller de er solgt, hvad er det nu er. Vi kan se lidt om beløbet, og hvad for en fase vi er i, og hvem der rent faktisk bearbejder den her salgsmulighed. Så det alt er på den her kunde. Hvis jeg gerne vil se alle mine egne salgsmuligheder som sælger, så finder det et andet sted. Men lige nu der fokuserer vi på den her ene kunde. Det kan være en kombination af salgsmuligheder, salgsprocesser, som vi har kørende inde i SuperOffice, men det kan også være nogle, vi har transporteret ind fra et økonomisystem, hvis det giver mening. Det er en dialog, vi tager, når vi sætter SuperOffice op sammen med jer, og eventuelt har en integration. Men hvis vi nu prøver at lave en ny salgsmulighed til den her kunde, så her på toppen, der har jeg sådan en knap, der hedder ny, og der kan jeg egentlig lave en masse nyt firma, eller jeg vil gerne oprette en ny person. Men jeg vil gerne oprette en ny salgsmulighed i det her tilfælde. Og vi vil gerne sælge en kontorpakke til lige præcis Nordic Food Service. Det kan vi se nedenunder, at Nordic Food Service, det er det firma, der står. Det er fordi, vi har senest stået på dem. Og hvis jeg ved derude, at der er en, jeg snakker med, det er Michael Møller, så kan jeg taste ham på. Der står også heroppe i toppen 0 kroner, og det er jo egentlig bare en indikation af, hvor stor er den her salgsmulighed. Og det kan være, at jeg har en idé om det lige nu, og jeg kan taste et beløb ind. Men det kan også godt være, at jeg først senere hen vil taste det beløb ind. Eller at vi bruger vores tilbudsmotor, vi kommer til lige om lidt, til at rent faktisk beregne det helt præcise beløb. Men i felterne her nedenunder, der kan vi så se lidt omkring, hvem er sælgeren på det her, altså hvem er ejeren. Hvornår er det, jeg forventer at sælge det her salg, altså hvornår er det, vi forventer for ordren. Og det er jo efter best effort. Men man kan sige, at den her dato her, den har ret stor indvirkning for min pipeline, altså hvor den placerer sig henne, om det er et Q1 eller Q2. Så vi skal selvfølgelig gøre det efter bedste kunde. Nedenunder det, der har vi 2 felter, der hedder salgstype og fase, og de er meget afhængige af hinanden. En salgstype kunne være salg til en eksisterende kunde, det kunne også være salg til en ny kunde, det kunne være nogle helt andre salgstyper, som I har. Det er noget, vi definerer sammen med jer i de workshops, og så laver vi de lister bagefter, som giver mening for jer. Men for lethedens skyld, så kører vi det på en eksisterende kunde i dag, og nedunder i faserne, der kunne vi sige, hvor langt er vi i vores salgsproces. Lige nu der har vi kun åben, solgt og tabt, så det er sådan relativt simpelt at gå til, men det kunne være, at man havde 10 forskellige faser her, og alt efter hvad for en fase vi nu er i, så kan systemet faktisk hjælpe med at give en procentvis vægtning for, hvor langt er vi, og hvad tror vi på, eller hvad er det systemet rent faktisk kalkulerer med. Og det kan have indvirkning på den pipeline, som jeg har i min dashboard. Men nu har jeg tastet en masse ting ind, eller det har jeg faktisk ikke, for det stod der egentlig helt automatisk, og jeg har egentlig bare gemt salget nu. Så salgsmuligheden er nu oprettet inde i SuperOffice. Den ligger allerede oppe i min dashboard, så i mine lister, vi kommer til. Men der er ikke noget beløb på det, det er 0 kroner, så den har nok ikke det helt store sådan, udslag på den forventede omsætning, jeg vil levere. Men det kan være, at vi skal dykke lidt ned i rent faktisk få lagt nogle beløb her på. Så nede i det nederste vindue, der har vi igen nogle forskellige faner. Den vi kommer til at koncentrere os om lige nu, det er tilbudsfanen. Og tilbud er her, vi kan begynde at lægge nogle varelinjer på. Lægge noget økonomi på den her salgsmulighed, og vi kan sende den ud til en kunde eventuelt. Lige før der lavede jeg selve salgsmuligheden, og den lever inde i SuperOffice. Det er ikke fordi, vi har nogen integration over til et ERP-system, som sender en salgsmulighed over. Det giver som sådan ikke mening. Men når vi nu har solgt det her salg, og vi måske vi har vundet den, og nu skal vi sende en faktura til kunden, det er der, det giver mening at sende det over. Så før jeg nu gør det, så vil jeg gerne sende noget til kunden. Man har enten mulighed for at lægge nogle varelinjer på, det gør vi det om lidt, og bare sende en faktura afsted, eller en ordre over til økonomisystem, som så sender en faktura afsted. Men det kunne også godt være, at det var et lidt større tilbud, og jeg rent faktisk gerne vil have noget visuelt lækkert. Og derfor kan vi tilkoble en tilbudsskabelon heroppe, altså tilbudsdokument, som åbner op i Word. Det er en skabelon, vi laver sammen med jer, eller måske har I en i forvejen. Den ligger inde i maven af SuperOffice, og den vil bare åbne op i Word, og så kan vi ellers begynde at rette i den tekst, der nogle gange står derinde. Når vi har gjort det, og vi har fået den lukket ned igen, jamen, så kan jeg tilføje mine produkter. Og det er faktisk her, at integrationen over til et ERP-system virkelig kommer til sin ret. Fordi her kan vi begynde at søge på produkter,
Vi kan søge på en iPhone, hvis det er det, vi har lyst til, eller vi kan søge på en kuglepind. Altså simpelthen på enkelt stykke. Når vi gør det, så kan den enten slå ned i en vareliste, vi har inde i SuperOffice, men den kan også lave et live opslag over mod vores økonomisystem. Og lige til dagens session, så har jeg en prisliste, som vi kalder Economic. Der har jeg faktisk en hel liste her af ting, jeg gerne vil sælge til den kunde. Og det er bare en prisliste, jeg har navngivet Economic, som indeholder en mængde produkter, som er en kontorpakke i det her tilfælde. Så det er et live-opslag, den laver ned i Economic. Vi kommer til at vise Economic lige om lidt også. Ikke fordi, at det er den eneste integration, der virker overhovedet ikke, men det er lige den, vi har valgt at demonstrere i dag. Så nu har vi alle vores varelinjer inde i SuperOffice her. Den har begyndt at kalkulere en totalpris, hvor meget vi tjener på den osv., og jeg kunne have givet den noget rabat. Hvis det her det er et tilbud, jeg skal sende til kunden, så kan jeg trykke send heroppe i toppen. Så vil den tage mit Word-ark og mine varelinjer, flette det hele sammen, pænt, lave det som pdf og sende det afsted som en e-mail til kunden. Og så kan de ellers kigge det igennem og lige give en thumbs up tilbage, at det er ok, det må vi gerne sætte igennem. Og når vi kommer dertil, så vil jeg kunne trykke registrere ordre. Når jeg trykker registrere ordre, så får jeg lige det sidste vindue, inden jeg faktisk sender den over i mit økonomisystem, hvor den spørger mig, om vi skal sætte salget til 100% inde i SuperOffice, og rent faktisk også sende en ordresbekræftelse. Det gør jeg ikke lige i dag, for det er trods alt et demosalg, men jeg vil gerne sætte det til 100%. Så jeg trykker OK, og så er den faktisk solgt inde i SuperOffice. Det ligger i min dashboards nu som en rent faktisk realiseret salg, altså vi har solgt det, og jeg kan også se på min fase heroppe, at der står solgt, så alt er godt. Og går jeg nu over i min Economic, så ligger den her allerede. Vi kan se nøjagtigt det samme varelinje, der er kørt over, og havde jeg nu været inde og omdøbe nogle af varerne, eller antal, rabat, jamen så vil det slå igennem herover til. Og det er så herover, at bogholderen eller andre lige kan kigge det igennem, før vi rent faktisk omdanner den til en ordre og sender fakturen til kunden. Så vi skyder den over som en ordreklæde. Når den så er blevet solgt over, så danner den jo en faktura som en pdf og sender til kunden, og den bliver også skudt tilbage i SuperOffice. Så på det her firmakort, vi stod på starten, der vil vi kunne se alt omkring den her kunde, hvad har vi solgt, hvad er det for en faktura, der rent faktisk bliver dannet, så vi styr på alt. Godt. Så nu har vi, det var et helt klassisk, simpelt salg. Det kan selvfølgelig være mere omfattende, og det kan være, at der er nogle flere steps, vi skal igennem. Vi har mulighed for at sætte nogle forskellige flows op inde i vores salgsmodul her, som ligesom hjælper ind igennem de forskellige processer, og måske er der nogle forskellige ting, eller dokumenter, vi skal bruge undervejs, som vi stiller til rådighed herinde i sådan et visuelt flow, for at hjælpe måske nye medarbejdere, eller bare ensarte vores processer derinde. Præcis, for det er jo klart, vi ser jo ofte, når vi er ude hos kunder, det er jo helt med på, at det er jo de færreste, der har tre salgsfaser, åben og solgt og tabt. Typisk vil det jo være en mere kompliceret og længere proces, hvor man har flere faser, man skal igennem. Og der har vi jo mulighed for at hjælpe jeres brugere ekstremt meget i det rigtige brug af den her system. Altså når vi er i det kunne være en fase, der hedder undersøgelsesfasen, så skal vi måske have udført 3-4 handlinger, som systemet enten kan foreslå eller kræve. Så man kan gøre det obligatorisk for at komme videre til næste fase, eller man kan også gøre det valgfrit. Og lige således, når man er i tilbudsfasen, så kan det være, at man skal lægge nogle tilbudsskabeloner ind, som man skal bruge, eller hvis man er i gang der, nu skal vi lave en produktpræsentation, så har man måske et slide deck, men også godt vil have som en skabelon. Så har vi mulighed for at lægge nogle dokumentskabeloner og nogle foreslåede handlinger ind i den her salgsguide, så man hele tiden er med på, hvad burde jeg egentlig gøre i forhold til den her salgsmulighed. Det er korrekt. Og det er ikke nødvendigvis, at I ved præcis, hvad burde man gøre, og hvad er best practice, men det er jo sådan noget, vores CM-konsulenter ved, når de er i gang med at implementere og lave workshop ude hos jer. Så det er noget, vi også vejleder om. Præcis. Vi vil ynder i hvert fald rigtig gerne at lave en relativt struktureret implementering, hvor vi går igennem alle de ting her, sådan at man faktisk ved, hvad det system kan. Så nu prøver vi lige at hoppe op til vores dashboards, fordi nu er det jo sådan, at vi lige har solgt en kontorpakke til en kunde, og det var måske et prospect, som nu er en kunde, for nu har de købt noget. Så der har vi også skudt hele vores kundekort tilbage over i ERP-systemet, sådan vi har en debitor derovre nu, og kategorien er ændret fra prospect til en kunde. Og det er jo igen noget data, vi kan sidde og spage på.
Og det kan vi jo så vise visuelt, som vi snakkede om før. Det er vores dashboards. Nu har jeg ret mange ting på mit dashboard her, og der er mange ting at dykke ned i. Man kan lave sin egne dashboards heroppe, som er personlige. Man kan også lave nogle for hele gruppen eller for hele ledelsen, som ligesom kun kigger på det, som er vigtigt for en selv. Dashboardsene her kan kigge på alt sådan set, vi har inde i SuperOffice. Så det vil sige mængden af firmaer efter, hvilken kategori de nu ligger i. Alle mine A-kunder, alle mine B-kunder. Hvad for nogle faser ligger min pipeline i? Vi har rigtig meget, der ligger i, jeg tror måske, jeg har en lige her, der ser relativt god ud her. Hvad for nogle salgsmuligheder har vi? Hvad for nogle faser ligger de i? Er der noget, vi skal til at ændre for at nå i mål med vores budgetterede omsætning måske? Lige præcis den her, den indikerer alle de salgsmuligheder, der ligger inde i SuperOffice, på tværs af alle de sælgere, der nu sidder derinde, på det her kvartal. Og vi kan jo se, at den er relativt tung i den her, altså i den fase, der hedder Identify. Så der er ret meget, som ikke er så langt i salgsprocessen endnu. Og det er måske her, vi skal begynde at lægge fokus på. Så vi har faktisk nok salgsmuligheder, men de ligger alle sammen relativt tidligt i salgsprocessen. Så lad os nu se, om vi ikke kan konvertere dem. Lad os nu se, om vi ikke kan komme ud og snakke med direktøren rent faktisk, og få dem flyttet i faserne, så vi kommer tættere på at få lukket den her salgsmulighed. Så det er jo igen noget data, vi har inde i SuperOffice, som vi kan danne en beslutning baggrund af. I vores tabel her nedenunder, der sidder vi og kigger på, hvad er det for nogle produkter, vi sælger mest af. Det er jo baseret på de varelinjer, vi har solgt, som igen kommer helt ud fra vores økonomisystem. Men her kan vi sidde og smage på, hvad er det for nogle, vi sælger allermest af. Og det kan godt være, at det er lidt småt, men lige præcis i det her tilfælde, der har vi en computerskærm, som vi sælger langt mest af. Og det kunne jo være, at vi sidder og tænker, vi tjener faktisk ikke så meget på den computerskærm her, så måske skulle vi lægge vores marketingkroner et andet sted og lave en kampagne på et produkt, vi tjener noget mere på, eller måske skal vi bare spytte nogle flere produkter ud af den her computerskærm. Det kan alt sammen være med til at danne præcedens på, hvad er det, vi skal gøre fremadrettet. Præcis, og mange af tingene kan jo netop også kombineres ret flot. Altså hvis vi finder ud af, det er jo, vi kan jo tydeligt se her, at de her computerskærme, den er en stor efterspørgsel på. Okay, men er det sådan en særlig kundegruppe, der efterspørger dem? Er der en særlig måde, vi sælger det her på? Altså har vi en særlig kilde på vores salg til computerskærm, som er væsentligt at dykke ned i? Der begynder vi jo at kunne se nogle sammenhæng mellem, hvordan er det rent faktisk, og hvornår er det, vi lykkedes med de her forskellige salg eller aktiviteter, eller hvad virker særlig godt, og hvad virker ikke så godt. Ja, præcis. Som jeg sagde, så kunne vi lave flere forskellige dashboards her. Vi kan også vise det på en anden måde ved noget, der hedder udvalg. Og udvalg, det er sådan et sted, hvor vi har nogle lister. Udvalg danner sig på baggrund af den samme data, de samme kriterier, som vi har over i vores dashboards. Så der er sådan nogle kriterier, vi sætter op. Nu trykker jeg lige på kriterier her, så I kan se det. Den er relativt simpel, den her. Jeg vil gerne se alle de åbne salgsmuligheder, jeg har i systemet. Men det kunne være noget mere detaljeret, at vi kunne gå ned i alle vores datafelter og indsnævre den her liste her. Men der er nogen, der gerne vil arbejde ud fra en liste, og det giver også mening i nogle tilfælde. Nogen vil gerne arbejde ud fra det visuelle. Og hvis man gerne vil have den helt ud i Excel igen, jamen, så kan vi selvfølgelig også eksportere den. Det er ikke altid, at det giver mening, fordi at når du så har den ude af SuperOffice, jamen, så kan vi ikke danne nogle nye datapunkter eller nogle nye to-dos, uden at de kommer hen og ligge. Men den her liste her, den kan vi jo sidde og kigge på. Vi kan sidde og gøre nogle forskellige ting og trykke ned i hver enkelt. Men vi kan også få den op i sådan et board view her, hvor vi faktisk kan flytte det er jo så åbne salgsmuligheder, den kan vi flytte frem og tilbage mellem mine faser. Så hvis jeg gerne vil flytte 2 eller 3 forskellige salgsmuligheder over i negotiate-fasen, jamen, så kan jeg gøre det her for os. Så det er sådan et board view, vi faktisk nyligt har lanceret. Godt. Og alt det, vi har gjort, jamen, det placerer sig jo helt tilbage på vores firmakort her under vores salg. Og hen der har vi selvfølgelig vores personer, vi har sager, og vi har også projekter, og det kommer vi ikke til at dykke ned i i dag. Har vi en forbindelse over til vores ERP-system, så vil vi kunne se alle de ting, der er over i ERP-systemet herinde. Vi har vores ERP-fane heroppe i toppen, som vil have sådan en lille prik, der indikerer, at den er linket sammen. Sådan vi altid ved, at den er opdateret, og vi kan se, hvornår den seneste har været opdateret. Det gør jo, at der kun er et sted, vi skal vedligeholde vores data, altså vores kundeinformationer, men også vores
lister og prislister osv. Så vi kan kun snakke varmt for at lave en integration til ERP-systemet. Og så kan man sige, nu har vi jo berørt meget omkring, hvordan vi rent strukturelt kan gå ind og arbejde videre med den data, der kommer fra ERP-systemet. Men det er jo klart, der kan også være nogle oplysninger på vores kunder, og især eksisterende kunder, der ligger over ERP-systemet, som kan være brugbare for sælgerne af beholden, alt efter hvad vi er ude at sælge, og hvilken relation vi har til vores kunder. Det kan jo være, om de har en stor forfalden saldo, for eksempel. Det kan være, om vi har nogle udstående fakturer hos den. Nogle tal, vi egentlig har på vores ERP-system, som ikke nødvendigvis er noget, vi skal bruge til hverken datahygiejne eller tilbudsgivning over i ERP-systemet eller i CRM-systemet, men noget, som stadigvæk går ind og giver sælgeren et bedre indblik og bedre overblik over, hvad er vores relation egentlig til den her kunde for nuværende. Så det er selvfølgelig også noget data, vi har med mulighed for at smide med over på et firmakort her, eller ind under en af de øvrige faner, der ligger over firmakortet. Ja. Så vi kan mange ting standard, men vi har selvfølgelig også rigtig mange muligheder for at modificere til de mere, hvad skal man sige, særprægede behov. Ja, det er altså noget, vi laver individuelt fra kunde til kunde. Ja. Godt. Det var faktisk det, vi havde med sådan rent demomæssigt i dag, og med knap 9 minutter tilbage, så er der måske et par spørgsmål. Jeg kan i hvert fald se et enkelt, og den tænker jeg næsten godt, vi kan tage live her, mens vi er her. Ja, det kan vi da i hvert fald. Der bliver spurgt lidt ind til vores Copilot, som er jo den AI, vi har liggende over i højre side. Og den er ikke i SuperOffice, men man har en helt tom SuperOffice fra en start. Det er noget, man skal ind og slå til i vores indstillinger. Ja. Hvis man har gjort det, så vil man over i sidepanelet her kunne finde den hernede. Jeg har bare markeret den med en stjerne, det vil sige, at den altid ligger klar heroppe. Hvis det ikke er noget, I kan se herinde nu, så er det inde i administratorpanelet, man under et lille område, der hedder Future Lab, kan gå ind og se noget, der hedder AI Lab, hvor vi kan aktivere det. Og det er noget, vi kan sende til efterfølgende, hvis det er sådan. Men det skal lige aktiveres, fordi der er nogle ting, man lige skal sige ja til, før man gør det. Vores Copilot er den er faktisk ret sikker. Det vil sige, at den sidder og kigger ud på nettet efter noget offentlig data, men den sidder også og smager på al den data, vi har inde i SuperOffice, men det er alt sammen noget, der bliver herinde. Det er ikke noget, der kommer ud af SuperOffice. Hvis der nu er noget kundemæssigt vigtigt, som ikke må komme ud af det. Så er det altså noget, vi holder inde i vores SuperOffice, skal det siges. Godt. Vi prøver lige at stoppe vores deling. Og hvis der ikke er flere spørgsmål, så er det selvfølgelig det. Vi holder lige kanalen åben i et par minutter endnu, hvis der skulle komme nogen. Men ellers bliver webinaret sendt efterfølgende, så I kan måske dele med nogle kollegaer, eller I kan gense det. Og så kan jeg kun opfordre til at gå ind på vores eventside. Jeg ved, der kommer et event lige om lidt omkring Economic, noget med i dybden. Der kommer også noget omkring vores AI Supernotes, og så ind og kig der. Selvfølgelig. Og hvis der er nogen af jer, der er blevet så nysgerrige på dagens indhold, at I tænker, at vi vil faktisk godt lige have et direkte møde med SuperOffice, så tøv selvfølgelig ikke med at rette ud til enten Mikkel eller jeg, og I kan også skrive op til en præsentation, en produktdemo inde på vores hjemmeside, hvor I kan sætte et møde op med os. Jeg håber i hvert fald, at I fik noget ud af dagens webinar, og at det om ikke andet har sat nogle tanker i gang hos jer omkring, hvordan I kan arbejde mere struktureret med jeres kundedata og få endnu mere ud af det. Men jeg håber i hvert fald, at vi tales ved. Og som sagt, gå ind og tjek vores kommende webinar ud. Hej. Hej.